Hvem er Lis Sørensen? Jeg er sgu lidt i tvivl nogle gange selv, fordi man er jo så mange. Jeg tror, alle personer er sammensat af noget fra barndommen og noget fra ungdommen og voksenliv, og så bliver man mor, og så er man kæreste og kone. Så jeg tror, jeg er mange, mange forskellige personer. Og sådan en dag her, hvor jeg skal ned og spille, så ved jeg det ligesom fra morgenen, og så er jeg ligesom en bestemt person, fordi jeg skal tjekke så mange ting op med mit orkester, min mobil er åben, og jeg indstiller mig ligesom på, at jeg skal bare ind og give en rigtig fed koncert på Sølund. Så når jeg er færdig, så kan jeg godt mærke, at jeg sådan synker lidt tilbage i mig selv, begynder at tænke på, hvordan min søn har det, og hvornår vi kan være sammen, og så kommer der sådan mere familiemenneske op i mig. Ikke? Men det er jo meget dejligt at mærke, egentlig det der med at være optaget af noget, man brænder for, ikke også? Det var et meget, meget langt svar. Det ved jeg godt. Hvorfor valgte du at blive sangerinde? Egentlig har det ikke været noget valg for mig. Jo, altså i de første mange år, hvor jeg sang, og da jeg var ung, og sådan, der var det som om, at det kom udefra og tog fat i mig. Der var nogle tilfældigheder, jeg gjorde. Jeg mødte nogle mennesker, jeg mødte Anne Lindt. Vi lavede Shit & Chanel. Så mødte jeg tilfældigt Sebastian i Norge. Og så spurgte han, vil du være med på mit album? Vil du med mig ud og spille? Ja, det vil jeg enormt gerne. Så har jeg jo hele tiden haft lysten til, tror jeg, at hengive mig til sangene. Være i stand til at lukke alt andet ude. Og sådan efterhånden, som årene går, så tror jeg, det er noget, publikum kan mærke. At lige nu, der eksisterer der egentlig ikke andet end en Lis, der synger den sang. Og så vil jeg sige, da jeg så i starten af 40'erne, hvor alting ikke sådan lige kom helt så let til mig, der valgte jeg, at jeg ville blive ved med at være sangerinde. Og så var det som om, der var noget, der begyndte at åbne sig for mig der. Sådan noget med mit eget initiativ og hvad jeg havde lyst til, sådan rigtig dybt inde i mit hjerte. Det er det her, jeg skal lave. Og måske lidt mindre påvirkelig af, hvad andre synes, jeg skulle lave. Så der valgte jeg meget konsekvent, at jeg ville blive ved med at være sangerinde. Og det er nu altså 18 år siden. Så. Og det er jeg så glad for, at jeg traf det valg. Hvornår begyndte du at synge? Det gjorde jeg som ganske lille pige i skolen, 2. og 3. klasse. Sang jeg i kor i skolen, fik en guitar i julegave, begyndte at skrive sange og sad alene på mit værelse og spillede på min guitar. Jeg boede lidt ude på landet, så jeg havde ikke så mange legekammerater. Så det brugte jeg rigtig meget tid på. Vi havde ikke noget fjernsyn. Det var sådan nogle aftener, hvor der var sådan lidt mere åbne, end jeg tror mange børn har i dag. Fordi der ikke var fjernsyn, og jeg havde ikke rigtig nogen legekammerater. Sådan. Jeg havde en storbror, men han synes, jeg var skide irriterende. Han gad ikke lege med mig. Så der begyndte jeg at synge og skrive sange. Og lavede et pigeorkester, da jeg var 11, der hed De Fem, som vi rejste rundt med i et par år. Så holdt jeg lige en lille pause. Og så startede jeg op med Shit & Chanel igen, da jeg var 17 år. Med Anne Lindt. Så vi har jo en lang historie sammen. Hvornår gik du solo, og hvorfor? Jeg lavede mit første soloalbum i 1983. Himmel nede på jorden. Og inden det havde jeg jo arbejdet med Shit & Chanel, Anne Lindt Band, sammen med Sanne Salomonsen også, og Sebastian. Og jeg følte ligesom, at og det havde jeg været meget, meget glad for. Men jeg følte også ligesom, at nu var det tid til, at jeg ligesom på en eller anden måde trådte i karakter. Og fik lavet et album, som jeg synes, det skulle være. Og det blev et meget kompromisløst album, fordi at
Altså, det tog enormt lang tid at lave, og på det tidspunkt, der var pladeselskaberne jo ikke bange for at bruge penge på kunstnere. Så jeg tror, jeg havde brugt 3 måneder i et studie på at lave det album. Og det var en fantastisk oplevelse at lave det. Det solgte ikke helt så meget, men siden, der vil jeg jo nok sige, at pladeselskaberne har tjent mange penge på mig med de efterfølgende album, så det står nok meget lige i det regnskab. Hvad er det for en slags musik, du spiller? Jamen, det er vel en eller anden form for en dansk sang. Det er... Jeg har jo altid sunget på dansk, lige bortset fra et par små svinkeærner med Cowgirls sammen med Sanne Salomonsen og Tamar Hosanes, og lidt Ian Lindbands sang vi også på engelsk, ikke? Men, så det er vel en dansk sang, som ofte har nogle dybe rødder, når jeg selv skriver i... godt have en ensomhed i sig. Det kan også have en melankoli i sig. Og hvis det er sådan et optempo, happy, go-lucky nummer, så er altid lige sådan en afgrund af et eller andet, man kommer fra, inden du når lykken, eller du arbejder dig op fra. Ikke en decideret ulykke, men altså noget, der måske har været svært at løse i dit personlige liv. Det danner grund for rigtig, rigtig mange sange. Og det er ofte dem, som man har lettere ved at få til at leve i det lange løb. Fordi at det har bund i nogle dybe følelser i en selv. Og det er jo ikke sådan noget, man glemmer. De følelser der. Så det er egentlig forholdsvis let at sætte sig ind i den tilstand der. Du skriver selv din musik. Hvordan foregår det? Jeg skriver ikke al min musik selv. Nu har jeg lige siddet og skrevet et nummer sammen med Jonas Krav, min guitarist, og en forfatterinde, der hedder Katrine Maria Gullager. Vi har lavet en sang sammen, som lige kommer på single her til radioerne. Men den har været sådan lidt lang tid undervejs. Men nogle gange kommer de hurtigt, og andre gange så skal de lige pusles lidt ekstra om. Og jeg kan godt lide den skiftende arbejdsproces i at skrive, at det er sådan lidt nyt land hver gang. Hvordan ser fremtiden ud? Jamen, nu har jeg lige lavet en rigtig skøn sang, før omtalte med Jonas Krav og Katrine Marie Gullager, der hedder Længes efter mere. Vi spiller den også i dag. Og så er jeg bare løbende i gang med nye sange. Så der kommer måske noget til efteråret, måske kommer det først til næste forår. Og jeg har det rigtig godt med det der med, at jeg ikke har nogen decideret deadline. At det er en proces, hvor man egentlig bare arbejder, er ude at spille og hjem og sidder og skrive og gå lidt i studiet. Og så ud at spille igen og så gå tilbage til studiet og... Altså, det er en arbejdsform, der passer mig bedst. Jeg har ikke så pokkers travlt med at udgive 12 nye sange, og så hele det der presseapparat, der skal sættes i gang. Jeg går lidt mere stille med døren i dag. Det lyder godt, så jeg vil gerne have lov til at sige tak, fordi du havde lyst til at stille op til den interview. Det var hyggeligt at snakke med dig.